Hej, så med dig. Du kigger nok på den her lille skørfilm, gør du ikke? Det tænkte jeg nok. Prøv at høre her, den her skørfilm handler kun om mig. Kun om mig. Er du med? Kun om mig. Og hør her, der er faktisk en god melodi til, så der lige sætter gang i fuldet. Den hedder nemlig det er en meget skør bam bam bam. Nu skal I høre. Bam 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 bam. Nu er Niklas her igen. Bam bam bam. Det var så min skør sang. Og ved I hvad, der kommer rigtig meget mere her på min kanal, der hedder Boba Fett DD. Du kan gå under og søge efter sjove er vi ikke, og der finder du sådan nogle ting om os. Okay? Og hey, hvis du har brug for en film til dig, eller hvis at du vil have en film, som der skal sætte ind på YouTube, så kontakt mig over MSN, okay? Så kan du få en film ind på det med det samme. Vi siger hej her fra Boba Fett DD.